Vil du? Nej, altså venstre. Nej, vi skal ikke på jorden. Nå, okay. Ved du det ikke? Men fuck dig, det skidt derude, mand. fuck, der ligger meget på lort der nu. Shit. Hørte du det? Nej, det hørte jeg ikke. Sagde det bang? Ja, jeg sagde fucking højt bang. Og så er der ikke noget. Hvad er det her? Kæft, det der er fucking meget grus, bro. Hvad er det her for en vej? Den vej her er bare ren og skær blevet lavet, så man kan komme ind der, bro. Altså, ja, det tror jeg også. Og den går et foran, og hvad sker der? Den går lad os køre højere, det ser vildt ud. Er det ikke højere? Jo, det er fint. Det er godt. Den går jeg. Der var lige ved at tage en postkast der. nej, bro! Nej, bro. Så dem, der bor derinde, de har fået de har fået lagt en fucking asfaltvej lige til deres hus. Det er derfor, den ligger her. Det er kun det her. Det er kun der her. Jamen, så skal vi tilbage igen. Jeg skal spørge, om vi kan få et glas vand. En tørstig. Skal vi tage den livet? Skal vi bare tage den livet lige der? Jo, stille. Prøv rent offroad. Hvad fuck sker der der? En bil er bare... Øj. Kan den skyde eller hvad egentlig, når du giver den nok omdrejninger? Om den kan altså skyde ild? Nej, bare skyde. Det kunne du se på din thumbnail, at den kunne jo. Højre her, højre. Nu tror jeg slukker kameraet her. En Humvee! Bro siger Humve. Ærlige sprogsbasser. Er den ikke åben, eller? Jo, det ser åbent ud. Nej, ikke det der. En kæmpe hotdog. Ja. Crazy. Hvorfor tager det så lang tid, Marco? Fuck, det tog lang tid. Det tog lang tid. Det lyder... Har du gjort en eller anden ved den, eller hvad? Hvad sker der? Alright. Okay. Ja. Fucking stuntcykel. Nej. What the fuck var det for en lyd? What? Stop, bitch! Nej. Nu må jeg se vejen nu. Ja, jeg slukker. Beklager, videoen er så kort. Det har desværre været lortevejr, så jeg kunne desværre ikke filme. Håber, I nød videoen anyways. Og hvis man har lyst til det, så holder jeg et ride-out den 2. maj. Tjek det ud nede i beskrivelsen.